Det, jeg skal fortælle om, det er insulin. Hvordan laves insulin? Altså det helt korte svar, det er, det laver vi selv. Og hvis vi har sukkersyge eller diabetes, så er der en fabrik, der gør det. Vi kan også godt komme med et lidt mere kompliceret svar. Vi laver selv insulinen, og hvis vi kender de mekanismer, der skal til, så kan vi faktisk finde ud af, at det er rigtig tæt reguleret mekanisme, der anvendes, når vi skal lave noget insulin. Og også, når vi kender de her mekanismer, så kan vi hjælpe de personer, der har diabetes, sådan så vi kan gå ind og regulere på de mekanismer, der måske har brug for hjælp. Og det er faktisk det, jeg vil snakke om nu. Jeg vil snakke om diabetes. Jeg vil snakke om, hvordan vi laver insulin. Jeg vil snakke om de lægemidler, vi kan bruge til at hjælpe de personer, der har diabetes. Og jeg vil også snakke en lille smule om det forskning, der foregår i et håb om, at vi måske kan hjælpe folk med diabetes. Det er sådan, at i Danmark, der har vi 290.000 personer, som lider af diabetes. Det er faktisk 5% af Danmarks befolkning, der har diabetes. Eller sagt på en anden måde, så i hver skoleklasse, så sidder der, hvis der er 20 elever i sådan en klasse, så sidder der mindst én i hver klasse, som vil udvikle diabetes på et tidspunkt i sit liv. Så det er en ret udbredt sygdom. Og jeg tror da også, at de fleste af os kender en eller to personer, som lider af den her sygdom her. Det er sådan, at man kan dele den op i to typer. Type 1 og type 2 diabetes. Type 1 diabetes, den bliver opdaget, ofte så bliver den opdaget i enten barndommen eller i den tidlige ungdom, og det gør den, fordi det er simpelthen så tydeligt, at folk de har type 1 diabetes, for de laver ingen insulin. Deres immunforsvar går simpelthen ind og dræber de helt specifikke celler, som laver insulinen, sådan så folk med type 1 diabetes, de slet ikke har noget insulin selv. Og i Danmark har vi altså 30.000 personer, som lider af type 1 diabetes. Type 2 diabetes, det er lidt noget andet, fordi der laver man faktisk stadig selv noget insulin. Måske laver man ikke nok insulin, eller også er det sådan, at det insulin, man laver, det simpelthen ikke bliver registreret ude ved modtagercellerne. Og så kan man få type 2 diabetes. Og i Danmark, der har vi 260 personer, som lider af type 2 diabetes. Og man anslår faktisk, at der er 245.000 danskere, som går rundt og har type 2 diabetes. De har simpelthen bare ikke fået diagnosen endnu. Og ydermere, så er budet, at der er 750.000 danskere, som har forstadier til type 2 diabetes. Altså, at de måske er lidt insulinresistente. At modtagercellerne ikke helt kan mærke, at der er insulin til stede, så de ikke helt opfører sig, som de skal. Og af de her 750.000 personer, der regner man med, at mellem 30% og 40% af de personer, de vil få type 2 diabetes inden for de næste 4 år. Så det er altså bare en sygdom, der er i voldsom vækst. Og inden for de sidste 10 år, der er der sket en fordobling af antallet af erkendte diabetespersoner eller diabetikere i Danmark. Og hvad vil det sige egentlig at have diabetes? Hvornår er det, man har det? Jamen det har man, når det er, at ens blodsukkerniveau, det simpelthen er for højt. Og det kan være af forskellige årsager. Det kan det være, fordi man ikke laver insulin, som type 1 diabetikerne. Eller man ikke laver insulin nok, eller man ikke registrerer, at man har lavet insulin. Det er der, hvor ens blodsukkerniveau, det så bliver for højt, fordi insulin hjælper blodsukkeret med at komme ind i de celler, der skal bruge sukker som energi. Og det vil jeg komme lidt ind på. Først vil jeg lige fortælle lidt om de årsager, der er til, hvorfor man udvikler diabetes. Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Jeg er sikker på, at der er rigtig mange diabetikere, der også går og spekulerer på, at kan vide, hvorfor jeg lige fik den her sygdom. Og det er altså også noget, som forskerne de tumler med. Hvorfor er det, der er nogen, der får diabetes? Og der er masser af hypoteser. I forhold til type 1 diabetes, der går der nogle hypoteser på, at man eventuelt er blevet udsat for en virusinfektion, eller man har haft vitamin D-mangel på et tidspunkt, sammen med, at man har bare en uheldig kombination af nogle gener. Så er man altså i risikogruppe for at få type 1 diabetes. I forhold til type 2 diabetes, der er der også rigtig mange hypoteser, der går på, jamen den her livsstil, som vi har her i Vesten med lidt for meget god mad og lidt for lidt motion og lidt for meget overvægt, det er sammenholdt med, at vi måske også har en forkert sammensætning af gener,
Jamen det gør altså også, at der er nogle af os, der er i risikogruppe for at udvikle type 2 diabetes. Så man kan sige, at nogle af tingene kan vi selv påvirke. Vi kan godt selv bestemme, hvor meget vi føde vi indtager. Vi kan også selv bestemme, hvor meget motion vi laver. Men det med generne, dem har vi altså fået fra vores forældre. Så det kan vi ikke gøre noget ved. Men det er jo sådan, at man kan sige, at det, der er det helt vigtige her i forhold til diabetes, det er det der med, at der er noget galt med den der insulin. Så nu vil jeg snakke om, hvordan vi egentlig laver insulin. Jamen, insulin bliver lavet i nogle helt specifikke celler. Dem, der hedder beta-celler. Og det er deres funktion her i livet, det er at lave insulin til os. Og beta-celler, de er placeret nede i bugspytkirtlen, det som vi kalder for pankreas, og den ligger her i maven. Og pankreas består af to forskellige slags væv. Vi har eksokrin væv, og vi har endokrin væv. Og det eksokrin væv, det laver de enzymer, som vi bruger, når vi skal nedbryde den mad, vi har spist. Og det endokrin væv, som er det interessante i forhold til insulin, det laver de hormoner, vi skal bruge, når vi skal have energi ud af vores føde. Og det endokrin væv er faktisk kun 2% af det samlede væv her i pankreas. Og det ligger som sådan nogle klatter i pankreas. Og de der klatter, de hedder faktisk øer. De hedder langehanske øer, og de er opkaldt efter ham, der opdagede dem i 1869. Så de ligger her, vores langehanske øer, og det er en samling af forskellige celletyper, men langt den største del af cellerne, det er beta-celler. Det er faktisk 50-80% af cellerne i ørerne, som er beta-celler. Så beta-cellerne, de ligger her. De laver insulin. Det bliver afgivet ud til blodbanen. Så bliver det transporteret ned til de celler, som har brug for insulinen. Og det, de har brug for, som insulinen hjælper med, det er, at cellerne de kan optage glukose, som er sukker. Så i det her tilfælde, så kommer de ned til nogle muskelceller, og så hjælper insulinen muskelcellerne med at få noget sukker ind i musklen, sådan så musklen har noget energi. Og det er faktisk også det, der sker, hvis man så er insulinresistent, altså man ikke mærker, at man har insulin, så går der noget galt hernede, så muskelcellen kan simpelthen ikke fornemme, at der er noget insulin, og så kan den ikke optage noget sukker, blodsukker. Så hvis vi lige går tilbage, så det er det, der foregår. Så går vi lige tilbage til vores langehanske øer. Fordi så har jeg nemlig taget et billede med her af, hvordan det ser ud. Her har vi taget pankreas ud af en mus, og vi har puttet det ind under mikroskopet. Og det, man kan se her, det er det eksokrine væv. Men herinde, der har vi sådan en fin klat, som er det endokrine væv. Det er vores ø, den her. Og som man kan se herovre, hvor det måske er lidt tydeligere, så er det helt tydeligt, vi har masser af celler, der ligger her. Og der er altså 80% af dem, som er beta-celler, dem der laver insulin. Og det er faktisk sådan, at i mennesker, der regner man med, at vi har 1 million af de her øer her. Og de vejer cirka 1,5 gram. Og hvis vi siger, at 80% af 1,5 gram, det er beta-cellerne, så har vi vores helt egen lille insulinfabrik, og den vejer kun 1,2 gram til hele kroppen. Den laver insulin til os hver dag, resten af livet. Nu kan vi så snakke om insulin, og det ligger inde i beta-cellen. Det er ikke bare sådan, at det lige er proppet ind. Det skal ligge på en helt bestemt måde inde i beta-cellen. Og det er faktisk sådan, at man pakker 6 insulinmolekyler til 2 zinkioner. Så det viser sig faktisk, at zink er rigtig, rigtig vigtigt i forhold til at få pakket insulin rigtigt. Og hvis ikke det bliver pakket rigtigt, så kan man ikke lære det rigtigt inde i cellen. Og hvis ikke man kan lære det rigtigt inde i cellen, så kommer det ikke ud. Så det viser sig faktisk også, at personer, som mangler zink, de har et dårligt insulinrespons. Og man kan nogle gange hjælpe dem ved at give dem et zinktilskud, og derved forbedre deres insulinrespons. Så det er sådan nogle små detaljer, som man ikke lige går og tænker på i dagligdagen, tænker, som faktisk har betydning for, om man har en normal insulinrespons. Så har jeg taget det her billede med, og det er simpelthen det billede af en beta-celle. Det er den, der laver insulinen for os. Og man kan se, at insulinen den ligger herover faktisk i sådan 2 klatter. Og det skal jeg nok komme ind på, hvad det er for nogle 2 klatter, der ligger derover. Det, der sker med vores beta-celle, det er, at efter vi har haft et måltid, så bliver sukkeret udskilt. Det er glukosen. Den bliver transporteret via blodbanen ned til vores beta-celle. Her sidder der på overfladen af beta-cellen, der sidder der en
sukkertransporter end glukosetransporter. Så den transporterer glukosen ind i cellen. Her bliver den omdannet til noget energi i form af ATP. Den her stigning i energi ind i cellen gør, at cellen registrerer det, og vi lukker faktisk en kanal herovre på cellemembranen. Det er en kanal, som normalt transporterer kaliumioner ud af cellen. I og med, at vi har fået ændret i energiforholdet ind i cellen, så lukker den her kanal. Og det gør så, at beta-cellen sådan ligesom bliver forstyrret i sin hviletilstand. Vi kalder det, at den bliver depolariseret. Og det har betydning for en anden kanal, nemlig vores calciumkanal herover. Normalt så er den lukket, men når det er, at cellen depolariserer, så åbner calciumkanalen derover, transporterer masser af calciumioner ind i cellen, så vi har en stigning i koncentrationen af calcium, og det påvirker vores insulin. Så vores insulin, som ligger inde, pakket ind i de her små vesikler, vi kalder dem for granula, de bliver simpelthen, de får besked på, at nu kan I godt komme ud, der er kommet noget mad til os. Ud af cellen bliver de afgivet, og så kan vi få reguleret vores blodsukker. Så har jeg taget et andet system, eller jeg viser et andet system her på min figur også, og det gør jeg sådan af to grunde, både fordi jeg synes, at det er smadret smart, men også fordi, at det faktisk har betydning for nogle af de lægemidler, vi anvender. Og det er den, der hedder GLP-1. Det er et hormon, som bliver lavet op i tarmen. Og det gør den som en respons på, at vi har indtaget noget føde. Så når vi spiser, så er der nogle helt specielle celler i vores tarm, som laver GLP-1. Og GLP-1 bliver så transporteret via blodbanen og ned til vores beta-celle. Og der rammer den simpelthen det her. Det er en receptor, som bare sidder herude i cellemembranen og registrerer, er der noget GLP-1 eller er der ikke. Og det er der så. Og så går den ned og sender et signal herned til vores insulin, granula, om at de skal ud. Det, der er det smarte ved GLP-1, det er, at den virker kun, når det er sådan, at vi har øget sukkerniveau i blodet. Så hvis der er øget sukkerniveau, så får vi en forstærkning af insulinresponset, hvis der så også er GLP-1 til stede. Og det kan man faktisk efterprøve sådan i virkeligheden. Det er sådan, at hvis man, der er forskel på det insulinrespons, man får, hvis man drikker sukkervand, kontra hvis man får det bare direkte sprøjtet ind i blodåren. Hvis man drikker sukkervand, så kommer sukkervand ned igennem tarmen, og det vil sige, at der bliver lavet noget GLP-1, så vi får et kraftigt insulinrespons. Modsat hvis vi bare får sukkervand ind i blodårene, så kommer det udenom tarmen, og dermed så får vi ikke den samme kraftige respons på sukkervand i forhold til vores insulinrespons. Så det er lidt smart, som kroppen er indrettet. Som I så på figuren før, så havde vi insulin sådan i to klatter. En, der lå inde i cellen, og en, der lå helt ude ved cellemembranen. Og man kan også godt se det respons, vi får på et måltid. Det kommer nemlig også i sådan to faser. Sådan lige umiddelbart efter måltid, så har vi sådan en første fase, hurtig første fase. Og så har vi en anden fase af insulinafgivelse, og den bliver simpelthen ved med at lave insulin og blive afgivet, så længe vi har forhøjet blodsukkerniveau. Type 2-diabetikere har så bare ikke den her første fase. De går direkte over og kun har anden fasen. Og type 1-diabetikere, de laver ikke insulin, så de er simpelthen nødt til at få noget insulin efter et måltid, for at de ligesom kan få optaget det sukker, som de har fået i blodet. Man kan også kigge på type 2-diabetikere på en anden måde. Her det er sådan lidt en anden tidshorisont end den foregående slide, jeg havde. Fordi hvis vi nu følger de her personer, som er prædiabetikere, som jeg snakkede om helt i starten, de der 750.000 personer, det de går rundt og oplever, det er, at de måske er lidt insulinresistente. Deres modtagerceller, de kan ikke helt fornemme, at der er insulin nok. Og det er det et stykke tid. Og det, som beta-cellerne de gør for at kompensere, det er, så laver de bare endnu mere insulin. Og det kan man så se her, hvis man måler niveauet af insulin i deres blod, så vil det bare stige og stige og stige, så ligesom for at kompensere for, at modtagercellerne ikke rigtig reagerer. Og det går også udmærket et stykke tid, men på et eller andet tidspunkt, så er det bare ikke godt nok i forhold til at få reduceret sukkerniveauet i blodet. Og så vil vi kunne registrere, at sukkerniveauet i blodet, det vil stige. Og det er så her, vi begynder at kan se, at de rent faktisk har type 2-diabetes. Hvis vi er rigtig uheldige, der går lang tid,
så kan vi faktisk risikere, at vores beta-celler, de sådan svigter og enten dør eller bare ikke laver insulin længere. Og så ser vi, at insulinniveauet det falder. Og det er her, at vi er nødt til at sætte ind med, at diabetikere, type 2-diabetikere, de så skal have insulin i stedet for. Men altså inden vi når hertil, så findes der jo masser af medicin, som man kan få herover som type 2-diabetiker. Og der har jeg taget den her slide med for at vise noget medicin, som man kan bruge. Det er sulfonylurinstoffer, som man kan bruge som, til type 2-diabetikere. Det er et stof, der går ind og blokerer den her kanal. Og det har jo den samme effekt, som da vi havde et øget energiniveau inde i cellen. Så vi blokerer den her kanal. Det gjorde, at cellen ligesom kom ud af sin hviletilstand. Den depolariserede. Vi havde calcium, der kom ind i cellen, og insulin, der så kom ud. Og det virker helt vildt godt. Vi får masser af insulin. Og der er også rigtig mange mennesker, der er på den her type medicin. Man kan sige, der er 45.000 danskere, der PT får sulfonylurinstoffer. Det er et aftagende antal personer. Det er fordi, der kan godt være lidt bivirkninger ved den her type medicin. Man kan komme til at overbehandle. Og det kan man, fordi den her blokering af den her kaliumkanal, den sker uafhængig af, hvordan blodsukkerniveauet er. Så man kan sagtens blokere den her kanal og få lavet en masse insulin, selvom blodsukkerniveauet måske slet ikke var særlig højt. Så man kan faktisk risikere, at folk de ender op med at få for lavt blodsukker. Så er der en anden type lægemidler, og det er ikke. Den går udenom det her system, der er hernede. Så den rammer systemet, der er heroppe i stedet for. Det jeg fortalte før om GLP-1, det var, at den blev lavet i tarmen. Og det er faktisk sådan med GLP-1, den har en meget, meget kort levetid. Det er sådan 1-2 minutter, så bliver den nedbrudt. Og det enzym, der nedbryder GLP-1, det hedder DPP-4. Og der findes så en medicin mod type 2-diabetes, der hedder DPP-4-hæmmer. Og det, den gør, det er, at den hæmmer DPP-4, som ellers havde gået ind og nedbrudt GLP-1. Så i og med, at GLP-1 ikke bliver nedbrudt, så kan den sidde her på receptoren og sende signal videre i noget længere tid, end den normalt ville have gjort, og så får vi lavet noget insulin. Så det er helt udenom det her system. Det fungerer kun herover, og fordelen ved at ramme GLP-1-systemet, det er jo, at GLP-1 virker kun, når det er sådan, at vi har for høj blodsukker. Så det er rigtig smart. Og nyeste skud på den her stamme, det er så den type medicin, der hedder GLP-1-analoger. De ligner rigtig meget GLP-1. Den forskel, der er på dem, det er, at de har længere levetid. Og igen, det er bare rigtig smart. Det går ned og stimulerer receptoren, som så sender signal herned til insulin, granula, om at de skal afgives, kun hvis det er sådan, vi har et højt glukoseniveau, sukkerniveau. Så alt det, jeg har været igennem nu, det er der, vi er nået til nu. Vi ved rigtig meget om, hvordan vi laver insulin. Vi ved også rigtig meget om, hvorfor der er nogen, der får diabetes. Og vi ved også rigtig meget om, hvor det er, vi kan sætte ind for ligesom at gøre det livet nemmere for dem, der har diabetes. Men alligevel er der jo masser af mennesker, som sidder og forsker på, om vi måske kunne gøre det lidt bedre. Og der foregår forskning på alle niveauer. Der er databasestudier, hvor man ligesom kigger på, altså simpelthen sidder og kigger på for eksempel indrapporteringer af fødselsvægt. Har det betydning for, om man udvikler diabetes? Der er også humane studier, masser af humane studier. For eksempel er der jo nogen, der kigger på, hvis vi dyrker motion, jamen forbedrer det så vores insulinresistens, og kan vi så undgå at udvikle type 2-diabetes for eksempel? Dyrestudier er rigtig gode til at kigge på et sygdomsforløb, fordi dyrene de udvikler og har jo en kortere. De udvikler sygdommen noget hurtigere end vi gør. De har også et kortere livsforløb end vi har, så vi kan gå ind og behandle de her dyr og se, jamen har det en effekt. Og det kan vi gøre inden for en forholdsvis kort tidshorisont. Cellestudier, der går man ned og er sådan lidt mere detaljeret. Og der kan man for eksempel bare kigge på betacellerne og se, jamen kan vi forbedre overlevelsen af betaceller? Kan vi sørge for, at de laver noget mere insulin? Og hvordan kan vi gøre det for eksempel? Og genstudier, jamen der kan man jo sammenligne gener mellem raske personer
kontra diabetikere og se, jamen, er der forskel i deres gener? Er der nogle gener eller nogle genvariationer, som gør, at man netop får diabetes? Så det er en hel masse forskellige ting, som vi pejler os ind på. Og man kan sige, vi har jo et fælles mål, alle os, der går og forsker i diabetes. Vi vil rigtig, rigtig gerne sørge for, at folk de ikke udvikler diabetes. Og hvis de gør det, så vil vi rigtig gerne helbrede folk for diabetes.